Goddag børn. Så har jeg været gennem vores Halloween, og som I kan se, jeg siger, at det er altså bare for sjov. Jeg har de her farlige tænder, og den her, den kan man tage af. Og så er der altså bare nogle plastik nogen. Så der var altså ikke nogen Grev Dracula, det var altså bare fantasi. Derudover var der jo heller ikke nogen monster, fordi jeg der var gennem spøgelsehuset, oplevede jo denne her, og jeg oplevede ham her. Men som I kan se, altså bare masker. Så det er jo det Halloween handler om. Det er bare uhygge, men det er sjov og fantasi. Så tak for i år. Som sagt, Halloween det handler om at blive bange og turde blive bange. Så den her Grev Orloks Palæ i år, det handlede bare om historien om at fjerne forbandelse. Og det var noget, vi fandt på jo. Det var ren hygge. Vi er med på, at man kan blive bange. Men ved I hvad? Vi respekterer, om man turde forsøge eller ej. Det var det. Hallo? Ja, og jeg var bare den uhyggelige guide, Renfield. Det var mig, der spiste øjne og fluer og ting og sager. Men det var bare vingummi. Alt sådan. Og ja, det er jo bare fantasi. Det er jeres fantasi, der får det til at fungere, sådan så det bliver rigtig uhyggeligt. Og så er der lige nogle lyde og ting og sager, der bliver sat på. Og en masse spindevæv. Falsk spindevæv. Ja. Det er helt og falsk. Og ved I hvad? Det vil jeg egentlig bare, at I synes, det var sjovt at prøve. Og hvis I ikke synes, det var sjovt at prøve, så er det også okay. Det er ikke for alle. Men ved I hvad? Vi synes, det var en fornøjelse at lave det til jer. Og vi ses igen til næste år. Det håber vi. Det gør vi. Hej. Der bliver det Cirkus Mareridt. Hvad er hele tiden? Kom nærmere. Tag ikke de døde dyr her forladte hus. Se, der er en forbandelse over huset. Jeg har fået penge af hushovsmesteren. Friedrich. Ja, han er ikke kommet endnu. Se du, der er en forbandelse over huset, og ja, vi skal have det løst. Ja, der er flere, der har prøvet at løse forbandelsen. De har det ikke så godt nu her. Men kom endelig videre. Hushovsmesteren, han venter. Han er meget utålmodig. Kom med. Ja, kom med. Ja, velkommen. Hushovsmesteren venter. Jeg skal nok lukke døren. Hej. Mit navn er Renfield. Og som I kan se, så er huset forbandet her. Van Helsing, som skulle have klaret den her forbandelse, han er ikke kommet. Han skulle have været for en måned siden. Han plejer at komme hver 3. år. Men kunne I tænke jer at hjælpe mig med at klare forbandelsen? Kom med mig. Forbandelsen er lavet sådan, så jeg ikke kan gå ind i de forskellige rum. Så hvis I vil starte med at gå ind i det første rum for mig. Om I kan finde et hint af en eller anden slags herinde. I skal finde en eller anden hjælpetråd, der kan hjælpe mig med at få klare forbandelsen. Hvis I ikke kan finde den, så bare gå videre sammen med mig. Så kisten, den er lukket. Så Grev Orlok, han sover. Kom videre sammen med mig. Vi skal ind i biblioteket. Denne vej. Kom bare ind.
Se, I skal finde en ledetråd herinde. Og I skal finde ud af, hvad Grev Orlok han hed. Eller hvornår han døde, undskyld. Hvornår han døde. Jeg ved ikke, om I kan finde en ledetråd om, hvornår Grev Orlok han døde. Bare kom videre sammen med mig her. Her har vi Grev Orlok. Det er min mester. Nej, jeg mener... det er... ja... så... Kom videre her. I skal tilbage til børneværelset. Fandt I den ledetråd, I skulle finde? Kom videre sammen med mig. Gå ind i børneværelset. Jeg kan ikke gå derind, som sagt. Se om I kan finde en ledetråd derinde. Måske I skal finde en ledetråd om, hvad Grev Orlok han hed rigtigt som barn. Nej, der sker noget! Kom nu! Kom. Vi skal videre. Grev Orlok sover. Hvis han gør noget, så har jeg den her til at slå mig ihjel med. Bare roligt. Nej, hvad var det? Vække mig! Velkommen til fremtiden! Den her vej, vi skal ind i ritualrummet. Hey, jeg har låst døren, bare rolig. Okay. Kan I huske årstallet? Jeg har bogen her. Kan I huske årstallet? I skulle finde i bogen. Vi skulle finde årstallet i bogen. Hvad var det årstallet var? 1200. Nej, var det 1880? Nej, okay. Hvad var det for et årstal? Nej, det er ikke det. Der var en edderkop. Og der er et øje. Var det det, der var årstallet? Ja, okay. Godt. Så er det sådan, at Van Helsing sagde, at man skulle sige hans rigtige navn 10 gange, mens man holdte en finger i bogen. Så vi kan I alle sammen holde en finger i bogen. Og så siger vi sammen... Otto. Hvem måtte forstyrre mig i mit have? Kom ud!